Hvor er den henne, Victor? Prøv at finde den. Hvad? Så skal du finde den. Nej, jeg tror med den der kæmpe der. Jeg har set på, at den er kostet 1.000. Nej. Ja, det er ham der. Nå, bror. Er det den? Du går og betaler for den? Ja. Hvad så? Må se. Hector! Må se den! Er du med nu? Mm. Er den fin? Hvem skal du sove med i nat? Kleiner. Jeg siger tak, Rikke og Dolle. Tak, Rikke.